Hey alle sammen, og velkommen tilbage på kanalen, og I har sikkert som glemt, hvem jeg er allerede. Men hey, what's up boys? We made it! Eller det vil sige, jeg er ikke helt færdig nu med eksamenerne vel, men jeg er igennem den der hårde periode, hvor det bare sådan, det trapper op til, man skal lave kæmpe opgaver osv. og virkelig forberede sig. Og nu har jeg så fået læseferie, og med andre ord, jeg har fået ferie. Og det betyder selvfølgelig, at vi er straight back in it med noget YouTube her. Og hvilken bedre måde at starte det ud på, end at lave det. Okay, det er desperate building challenges. Jeg skal ikke prøve at hype det her op. Til jer, der spørger, hvor kongen af Premier League bliver af, don't worry, det kommer. Og inden I spørger Kraus, hvad fanden sker der, Cap? What? Er du bare forandret dig mega meget siden sidst? Nej, bare rolig. Det er simpelthen bare fordi, mit hår ligner noget, der er løgn lige nu. Det er meget slemt, så ja, det får I ikke lov at se. Men når vi pakker noget godt, så lover jeg, at I får... Nej, det kommer ikke til at ske. Men anyways, boys, vi skal altså bare hoppe straight ind i det her, fordi vi skal have lavet en masse squat building challenges. Og nej, bare rolig, inden I spørger, den her video er ikke sponsoreret af nogen for en gang skyld, okay? Hey, jeg kan også lave video, der ikke er sponsoreret, okay? Respect, please. Respect, man. Respect. Men som I kan se, som sagt, vi går ind her, fordi jeg har ikke rørt FIFA i hele. Jeg har faktisk kun spillet FIFA, når jeg har optaget. Og med andre ord, jeg lavede sådan 2 videoer i november, FIFA-videoer, så ja, det forklarer vist rimelig meget. Ja, som I kan se, der er en masse nye SPC's, vi skal have lavet her, som, altså sådan, som bare giver gode pakker i hvert fald. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det selvfølgelig. Vi har selvfølgelig Champions League nøglekampe, vi har almindelige nøglekampe selvfølgelig, og så mener jeg også, vi havde en til, havde vi ikke en til? Den har vi der, snyd oddsene hedder den simpelthen, hvor man får, okay, den kan så ikke handle, så I don't know, jeg ved ikke om den er værd at lave, det ser vi på i hvert fald. Lad os lige hoppe ind og se, hvad den kræver. Okay, det ser ikke så slemt ud igen faktisk, jeg tror lige hurtigt, at vi kører den igennem først og fremmest. Og lige et par minutter senere, det var sgu egentlig meget nemt, den er klaret, vi har hermed klaret. Allerførste squat building challenge i den her, og igen, altså, jeg kommer ikke til at sidde og klippe hver eneste gang, at jeg sidder og laver en squat building challenge. Jeg gør bare ligesom her, viser den lige frem, går ind og laver den selv off cam, og sender den ind, når vi er tilbage igen. Så jeg tænker nu, vi skal lige hurtigt hen, vi skal live, vi skal hen på noget UEFA nøglekampe og nøglekampe. Hvis vi lige først tager de to i hvert fald, så har vi i hvert fald de to klar her. Jeg vil lige hurtigt vise pakkerne frem også, først og fremmest. Der er den her Mönchengladbach versus Inter, hvor du får en lille stjernespillerpakke guld. Og så er der Chelsea mod Sevilla, hvor du får en stjernespillerpakke blandet. Og når du klarer den hele, så får du altså en... Du får ikke Hector Herrera, nej. Det ved jeg ikke, hvorfor den gik derhen. Det var da pisse irriterende. Og der har vi den. Så får du også en Shen Electrum spillerpakke. Så lad os lige få lavet de to først, og så tager vi den derfra. Let's go! Og jeg kunne sikkert også godt have slippet afsted med at sætte en målmand fra en anden klub. Ej, det ved jeg sgu egentlig ikke. Ej, det måske været dumt. You know what? Nej, det havde faktisk ikke gået så perfekt. Vi sender den ind. Så har vi den næste. Sevilla FC versus Chelsea. Eller som jeg kalder det. Giro Masterclass. Let's go. Den ser altså ud til at være lige til. Vi skal godt nok bruge en sjældent UEFA Champions League spiller. Og jeg tror legit kun, jeg har en tilbage. Men det er måske ikke så slemt igen, fordi... Prøv at se en gang her. Det her, det er simpelthen bare... 10.000 IQ, SBC Play. Ja, vi har Matic, som er sådan, den, faktisk den eneste Champions League spiller, vi har tilbage. Sætter ham ind der, og vi skal bruge Premier League-spillere, vi skal bruge Chelsea-spillere, passer perfekt. Ja, vi ser om det går, ja tak, let's go, easy dub. Vi tager den, Sevilla mod Chelsea er klaret, og dermed har vi også lige klaret alle i, det vil sige, der var to, jeg fortæller lige, hvor mange. Der var to i de her UEFA nøglekampe, vi lige har klaret, for den her lækre Electrum-spillerpakke, som heldigvis kan handles. Det er trods alt kun en af pakkerne, så vidt jeg ved, der ikke kan handles, fordi vi har den nøglekamp tilbage også her, hvor der er fire i. Det er altså Villa mod Newcastle, simpelthen. Okay, lille stjernespillerpakke Electrum får du der, du får Ajax mod Twente, får du en Jumbo-guldpakke, du har Bayern mod Leipzig, okay, så det er en spicy kamp. Blandet stjernespillerpakke, så har du Lille mod Monaco for en lille stjernespillerpakke guld. Som andre ord, virkelig, virkelig fornuftige packs, og når du har klaret alle fire, så får du faktisk en mega pakke, hvilket jeg synes er lidt vildt. Så det tager vi gerne med, i hvert fald vi hopper straight ud i det. Så den første her ser okay, ser egentlig ud til at være rimelig okay nem. Det eneste krav er sådan rigtigt, at man skal bruge en Premier League-spiller, og så skal du bare have en masse forskellige ligaer fyret ind. Og spørgsmålet er, min tanke er måske at køre en nation ud over hele, altså hele truppen. Ja, hvis man nu for eksempel tog sådan noget som Argentina, de plejer altid at have sådan sindssygt mange forskellige spillere rundt omkring. Og det skulle da ikke være, at man kunne finde en Premier League måske. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har nogen. Ellers så kan vi hurtigt bare smide en eller anden ind og håbe, det giver nok kemi. Vi prøver det. Så vi kan se her, allerede lige hurtigt sætter ind, og det kører fantastisk. Det eneste, som sagt, er bare lidt, at vi skal have den her Premier League-spiller ind. Hvilket bliver ikke noget problem, fordi altså, jeg tror vitterligt, vi kan vælge hvad som helst, der er. Og det er sgu ikke, fordi jeg har mange Premier League-spillere at vælge imellem. Ja, den værste er Dier. Så I guess, vi smækker ham ind der. We move.
Kører den næste her, Ajax mod Twente, som egentlig bare er, som maks være fire klubber alligevel, det er godt nok lidt vildt. Men der skal bare være, det skal bare være ærste vis, spiller vi kører der. Jeg tænker ikke, der burde være så meget andet ved det. Det kommer selvfølgelig an på, hvor mange vi har af dem, fordi jeg tror, det er lidt lille smule tight. Vi prøver at se ad, nu fyrer vi sgu bare ind. Måske jeg burde, vi har ikke nogen centerbacks. Shit, måske kan det godt gå alligevel, fordi jeg har lige fundet en masse spillere, som er fra samme klub her, fordi der er den der, det er nok den værste af dem alle sammen, den der restriktion med, at der må maks være fire klubber, altså, puha, det synes jeg er lidt svært. Vi prøver at sætte dem ind i hvert fald, som vi har dem her. Ser hvor langt vi kommer med det, fordi jeg tror, altså som sagt, ja, altså mange af dem er i de samme positioner, men vi prøver. Sætter dem ind her, ser hvor langt vi når, eller så må vi jo lige prøve at tweet lidt på det, men jeg tror måske faktisk ikke, det er så slemt alligevel, som jeg selv går og tror, det er. Også fordi holderen er faktisk, den skal være ret lav, så man kan godt tillade sig at have så mange spillere ude af position. Men vi prøver en gang her, hvis vi lige smider Berghuis derop og smækker en Anthony derop. Går det? Det skulle lige før. Hvad var det? Ed og mame lige før, dude. Fordi holderen, som sagt, den er der. Vi skal legit bruge, okay, yeah, you know what? Jeg tror vildt, at vi kan smide hvilken som helst spiller derned. Hvad med ham her, Ben Musa? Ja, jeg gjorde det der til at stoppe problemet, der rent faktisk var. Vi kører videre her, Lille mod Monaco, hvor der må være maks 5 forskellige ligaer, så det er jo mega easy. Det sådan, jeg tror aldrig, man kommer til at bruge det anyways. Så bare bruge en lille eller Monaco-spiller. A few moments later. Det er meget begrænset udvalg, jeg har tilbage her, men vi kan jo lige se, at vi kan smide en Dimitri Payet ind derop. Og spørgsmålet er, om vi så, altså, hvis vi bare flækker nogle random spiller ind, går det ikke? Altså, I mean... Det gør det. Så har vi en tilbage, og det er altså Bayern mod Leipzig. Den helt store. Jeg tænker, den åbenlyse er her bare egentlig at køre altså fuld Bundesliga. Later. Man kunne jo i hvert fald passende smide Tolisso derop. Mangler lidt vurdering endnu. Det, jeg tænker, vi gør, det er, hvis flækker en Boateng ind der. Og man stadig en lille bitte smule. Okay. Det er sådan noget, jeg tænker, jeg godt kan fixe ved bare at smide mine egne spillere ind. Så vi fx gør sådan der. Og keeperen. Bum. Og spørgsmålet er, om vi kan, vi kan faktisk undgå... og skifte Boateng, eller gå ud og købe Boateng, hvis vi bare gør sådan der. Fedt. Og Tolisso har vi der for 2.000 coins, hvilket vil sige, vi har officielt klaret squadbuilding challenge endnu, og vi har kun brugt 2.000 coins i alt på Tolisso, og så brugte vi, jeg tror det var 1.400 eller sådan noget, på en enkelt sølvspiller, jeg har købt, til en af de allerførste squadbuilding challenges. Så med andre ord, altså det er eddermame mange packs at få, næsten fuldstændig gratis her. Det klager jeg i hvert fald ikke over. Blandt andet sjældent spillerpakke får vi, og så får vi som sagt, ikke mindst fordi vi har klaret alle fire nøglekampe, får vi altså også en mega pakke. Så ja, nu har vi siddet og klaret det lidt kedelige her. Det har taget lidt tid. Det har taget mig en halv time i alt, kan jeg se, så det er jo faktisk ikke engang særlig lang tid. Der er 9 pakker i alt, og jeg tænker, vi skal af med nogle af de kedelige første. Det må være de to små her. Lille stjernespillerpakke guld. Lad os få dem overstået. Fordi det er, I guess, det er statistisk set dem, der er mindst chance for at få noget i. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Vi prøver at se det en gang. Det er en fucking walkout i den første. Oh my days. What? Det er legit en walkout. Haha. Fedt, så får vi bare casually, hvad det han hedder, V-Horst her fra ugens hold. I mean, I guess I'll take it. Det er lidt ærgerligt at se en walkout, og så er det fordi, du får en fucking inform angriber, FIFA-rated inform angriber, som har 69 pace. Ja, det er lidt nederen. Man tror selvfølgelig, at det kan være noget lidt bedre, men ved du hvad, jeg skal ikke klage. Jeg sad lidt og sagde, at det her er den pakke, jeg regner med, der kommer mindst ud fra. Vi får en spiller, der, I guess, der bare går for kviksal. Let's go. Jamen, så kan vi jo lige så godt tænke os at sætte forhåbningerne op. Ellers har I ikke givet os den der en walkout nu, og så er det sådan lidt, ja, du får ikke en skid med Kraus. Gør i hvert fald ikke den her pakke her. Skipper bare videre. Fuck it. Men som sagt, det var det her, jeg forventede første pakke var. Vi får lige Bender tilbage. Ham smider vi lige ind før. Ikke dumt. Og ja, der er ikke så meget at sige. Jo mindre vi snakker om den der pack der, jo bedre. Vi skal have åbnet nogle flere packs. Vi har 7 tilbage alt. Og jeg kan ikke se, hvilken en af dem det er, jeg ikke kan handle. Hvilket er lidt irriterende. Jeg kan ikke huske, hvilken en det var. Det finder vi ud af, selvfølgelig. Sjovt nok. Lad os prøve at tage den her, fordi det er en blandet spillerpack. Der er 4 guld, 4 bronze og 4 sølv. Så det er sådan lidt... Altså, der er ikke så stor chance for at pakke noget helt vildt godt. Det er et board trods alt. Man kan også sige, at alle spillere er sjældne. Så der er der det. Det bliver noget belgisk CDM. Hvordan kan det være? Det er Axel Witzel, simpelthen. Jeg ved ikke, om han stadigvæk går for noget. Jeg mener bare, han gik for lidt i starten, fordi han trods alt var lidt højt rated. Jeg tror ikke, der er det helt store at komme efter her. Vi får også Vertonghen, simpelthen. Ja, nej, det var ikke det bedste. Men ved du hvad, det kunne have været værre. Lad os prøve at gå med den her så. Lille stjernespillerpakke. Elektrum. Og lad os se, ikke nogen walkout og heller ikke noget board. Skipper. Og der var ikke noget at komme efter der. Jeg tror, de her fire faktisk er nogen, vi burde gemme, right?
Så går man den her stjernespillerpakke blandet herude i stedet for nu, hvor det er 12 kort. Og igen, altså det er 4 guld, 4 sølv, 4 bronze, hvor der kun er 6, der er sjældne. Så altså, det er jo ikke engang fordi, at den lover mega godt. Vi giver det et skud, nonetheless, for faktisk et board. Okay, interessant. Hey, er det Christian Eriksen, eller højre ving? Oh, haha. Det er ham der danskeren, der er inform. Der er sådan sindssygt meget pace. Det er sådan, ja, yeah, I swear to God. Er der nogen af jer før? Be honest. Helt ærligt, er nogen af jer, der har hørt om ham før? Altså, I'm sorry. Ikke sådan ben på en ond måde, men fordi han har så meget pace. Hvis den dansker har så meget pace, så ville jeg da have hørt om det. Men nej, jeg har aldrig nogensinde hørt om hans navn. Også bare sådan, han er 79 rated. Jeg ved godt, det er en inform stadigvæk, men bare sådan. Man plejer da godt at kende til, hvilke danskere der er rundt omkring. Men nej, simpelthen ikke ham her. Så han kan ryge ned i kickset. I'm sorry. Men hey, to be fair, to informs packed, I mean. Det er der noget. Jeg tror, det vi gør nu, det er, at vi tager en af de her sjældne elektronspillerpakker, så tager vi den der Jumbo guldpakke, så tager vi den der sjældne elektronspillerpakke, og til sidst megapakken. Hvis det er det, vi gør, det er de fire største pakker, vi har, kan man sige. Så det er det her, jeg forventer, der kommer et eller andet i, og der... Okay, det er, hvor er det unfair, at ham her kommer først frem, han er 73 rated, og så ligger der bare en 83 rated i, det er sådan et, ja ved du hvad, jeg tror bare, jeg skal lade være med at forstå EA's logik nogle gange. Det var så den pakke, der var, non-tradable, kunne jeg lige se, fordi jeg fik 0 coins for at kviksel ham der, makkeren der, så det er fint nok, så er den ud af vejen i hvert fald, hopper ind i den næste her, let's go EA, det er en walkout, let's go, come on. Don't know the thing, og det er polsk, og det er angriber. Oh, er det Levan? Det er Lewandowski, min dame og herre. Oh my days, 91 rated. What the fuck? Har vi casually bare lige pakket 91 rated Lewandowski? Oh my god, jeg tror ikke rigtig helt, at jeg har gået for mig, hvor vildt det er. Og jeg tror, det er fordi, han ikke går for en skid. Han er 91 rated. My man, jeg kunne have pakket Mbappé, Neymar, de begge to en... Er de begge to? Mener de begge to 90 rated? Hvis det er, jeg ved i hvert fald, at Mbappé er en mindre rated. Jeg kunne pakke ham i stedet for, at han går for sådan en halvanden mil, eller hvad der han går for. Lever han går sikkert for sådan en 50k, eller sådan noget, fordi han ikke har en skid pace. Altså, ved du hvad, jeg skal ikke brokke mig. Altså, 91 rated Lewandowski, det er godt nok vanvittigt. Prøv at se det her. Ej, hvor det, nej, hvor det kriminelt. Hvor det kriminelt. Der er budt 66k. En 91 rated spiller. Den bedste rated angriber i spillet. Udover Ronaldo, vel, I guess. Og han... Og Messi, jeg ved ikke om Messi højere kan, det er altså ligegyldigt. Og så Levan går simpelthen for 66, I mean. Det er så trist. Som sagt, jeg kunne have pakket en Mbappé eller et eller andet, der var en mindre rated, og han har bare gået for så meget mere. Men ved du hvad, I mean. Det er til en titel. let's go. Han har reddet mig titlen, der skal komme nu. Men ja, altså, det er frustrerende. Det er rigtig, rigtig frustrerende. Men sådan er det. Vi skal have Seriority resten igennem og kigge til det, jeg ikke rigtig kan bruge til noget i hvert fald. Vi fik Marco Bielsa, så jeg også lige oven i købet. Det er fede trøje, det der. Men vi fik til dem. Og kigge til resten. Og så har vi 2 pakker tilbage nu. Kan det passe? Ikke dumt. Simpelthen, vi fik lige... Jeg kan ikke, det er ret vildt, at vi fik 1-5-3 Lewandowski, men også bare fordi, det er så vildt, det er, at man pakker en af de bedste spillere i spillet. Og din reaction er bare ikke vildere. Fordi du ved, det er trash. Sådan er det. Eller fordi han ikke går for noget. Får et board her. Brasilien angriber, hvem fanden kan det være? City, Gabriel Jesus. Okay, 83 rated. Jeg ved ikke, om han går for noget. Måske, det får vi se. God liga trods alt. Og okay stats, så man kun er 80 rated. Eller 83 rated, I don't know. Ved du hvad? 7k. Jeg brokker mig ikke. Og mine damer og herrer, så har vi altså en pakke tilbage her. Megapakken, som er den største pakke i spillet. 30 kort, 30 guld, 18 sjældne. Let's go. Jeg har faktisk generelt ikke, jeg ved ikke rigtig sådan, jeg synes altid rigtigt, at man pakker noget særlig godt i den her mega pakke her. Jeg synes altid, det er en af de mest skuffende packs. Vi ser, hvad der sker i hvert fald, og det er det også her. Ja, jeg har lige siddet og sagt det. Det er nok den mest skuffende pack, især når du får en mand som Nicolas Pepe. Altså, pas på, du ikke nikker mig en skalle og resten af pakken. Ja. Yeah. Heller ikke det største rohura for, det er sjovt, jeg sidder lige og siger det. Jeg synes altid, det er mega pakken. Sådan en alien pakke, vi har fået. Vi har fået 2 informs, og vi har fået en walkout. Og det er sådan lidt, så har vi den allerstørste pakke. Den der burde være den bedste af dem alle sammen. Og så får vi bare ikke en skid. Altså det, ja. Yeah. Oh well. Nevertheless. Det var altså det for de picks der, hvor vi må sige. Altså vi har jo tjent fint på dem.
to informs, som sagt, og vi fik også et par boards. Vi fik i hvert fald, jeg ved i hvert fald, vi fik et board med Gabriel Jesus. Vi ville også have fået et board med ham der Atchabi. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler hans navn. Centerbacken fra Lazio, I ved, hvad jeg mener. Men fordi der så kom ind de der Libertadores-spillere frem i stedet for, så altså, fyldt med boards, walkouts, informs. Der var alt, hvad jeg der kan begære der. Og som sagt, vi har lavet decent profit. Jeg tror, vi har tjent sådan 100k på det her alene. Så ja, altså, jeg klager ikke. Men udover det, så var det altså det for den her video her, mine damer og herrer. Hashtag Krause is back. Let's go. Sig det til dine venner og til din mor, hvis det er til din far. Sig det til din oldemor. Ring lige og sig, hey, ved du hvad, Bisse, Krause er tilbage. Let's go, som sagt. Prøv at få nogle flere videoer ud her. Igen, der er ikke, altså, eksamen er ikke helt derne nu. Jeg skal læse en lille smule op, men det bliver ikke så voldsomt, som det har været førhen. Så I skal ikke heller ikke få, at der kommer sådan banger video ud hver eneste, altså for eksempel i to måneder, der er video hver anden dag. Vi er nok ikke lige helt deroppe endnu, men det er i hvert fald op på mere end to videoer, som der var i hele sidste måned. Så, ja. Tænker i hvert fald prøve at få et par videoer, måske ud om ugen, tre måske. Som sagt, vi laver den her video her nu, og der kommer noget Kongerne Premier League ud også snart, og så ser jeg lige, om jeg kan finde på et eller andet at lave. Det kunne være meget sjovt i hvert fald. Men ja, udover det, så er jeg gerne at sige en tusind mange tak, fordi alle simpelthen alle sammen. Tusind tak for at vende tilbage på kanalen, ikke mindst. Sætter utrolig stor pris på det alle sammen, og I ved, jeg elsker støtten. My guys. Men ja, andet er altså ikke at sige en tusind tak, fordi I alle sammen. Hvis I har nydt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.